Please welcome 199 Jannik Flying Genring. Der er noget, jeg ikke mangler. Men det er i hvert fald ryg og skulder, vil jeg sige. Let's welcome our first group of Class D gentlemen on stage. Quarter turn to the right. Quarter turn to the right. Quarter turn to the right. Face front. Thank you, gentlemen. Please welcome 199 Jannik Flying Genring. Competitor 199, Jannik Flying Genring. Your final competitor.
determined to perform his routine, competitor 201. Third place medal gets presented to 199, Janik Fly Jenring. All right, gentlemen, let's get close for that photo. All right, there you have it. Nå, venner, vi er færdige, og det er faktisk ikke det, jeg snakker om lige nu, men den her forlystelsespark, vi er i, den er så åbnet for normale mennesker, der ikke er spurgt ind i farve. Folk, de synes, det er sygt underligt, det er jo klart. Herovre, ude foran sådan indgangen til venueen, der står folk i bare mave og trunks, og folk står og ser kæmpe store bodybuilder, og folk lige står og tænker, what the fuck, kommer hen og spørger, om de må komme ind og sådan nogle ting. Det er bare sådan et freakshow for dem. Tror det teater? Ja, det er sådan et teaterstykke. Men nej, vi får en fuld status senere. Vi får også altid se medaljen. Der kommer medalje, der kommer ikke noget pro-kort. Det blev til en tredjeplads, venner. Sådan er det nogle gange. Det er ikke altid, at dommerne de vil have det, man kommer med. Jeg har bragt mit bedste. Jeg har ikke gjort, men jeg har gjort. Jeg kan virkelig ikke give mere. Jeg kan selv se på videoen, hvor god min form er. Min fri rutine. Altså i skabet. Jeg har lige været at snakke med head judge. Og feedbacken var super god, hvilket også er så fucked, fordi jeg kan rigtig gøre noget bedre. De tog et taber til ham, der blev to, og han sprunget patmuskler og er gammel. Han, der blev et og fatter, slet ikke. Men jeg gider ikke have ondt i røven, når folk vinder. Tillykke til dem. Det er, hvad det er. Det er dommernes valg, og det er jo en subjektiv sport. Det er jo mennesker, der bedømmer mennesker, så det er bare sådan, det er. Men ja, condition var god. Symmetri er god. Jeg har masser af muskel. Største derop, gode ben. Jeg mangler ikke noget. Men min hofte er jo lidt bredere, som jeg godt ved i forvejen. De vil se endnu mere V-taper. Hvad vil det sige? Mere skulder, mere lats. Allerede på den, jeg har allermest af på scenen, så siger jeg jo, ryg. Jeg er den her den største ryg, så ja, du har en kæmpe ryg, siger han så. Men problemet er bare, at din hofte er jo også lidt bredere, så du skal være endnu bredere. Så ja, det er jo det, men problemet er, der også er en vægtgrænse, ikke? Jeg sagde til ham, hvad gør jeg siden, når jeg fyrer ned, så siger han, you have to figure it out. Ja, han aner også bare ikke, hvordan det er at lede de sidste mange uger og måneder. Men det gad jeg ikke at forklare, jeg sagde bare, thank you very much, much. Mr. Head Judge. Så det var, hvad det var. Det var ikke rigtig til at bruge det så meget. Andet det positivt, altså for ham, hans til det æble eller appelsin, om det er et eller tre sådan konkurrence. Altså, det er jo mega stort og flot. Kan jeg jo ikke bruge noget, for jeg vil kun have én ting, og det er den første plads. Men det er feedbacken, så der mangler ikke noget. Det kan så også siges, at ham, der vandt din klasse, han var den eneste i overhaulen, der ikke fik en pro-kort. Ham tumpen, der vandt min klasse. Ja, sorry. Havde der været en anden i min klasse, altså ham der blev femmer var faktisk bedre, synes jeg. Det er jo bare en smagsag. Han var den eneste, der var tre pro-coach over under. Fire højdeklasser i klasse. Dejlige hænder. Og han var den eneste, der ikke fik pro-coach med hjem. Så ja, hvad det er. Nu hygger jeg med Selina her de næste dage. Vi får lige en endnu bedre status hjem på hotellet. Altså. Jeg kan godt bare lige hygge mig resten af dagen her. Ikke filme for meget, ikke være for meget på telefonen. Og så skal vi lægge hovedet bløde om, hvad der skal ske. Så snakke med coach Stefan. Han synes også, det var ærgerligt. Han synes, jeg var den bedste. Call-out, så gælder ikke mine. Den måtte de rykke os rundt på. Så var jeg i midten, så blev rykket helt ud. Så var der en anden, der var i midten, der blev rykket helt ud. Det var så ham, der endte med at blive femmer. Ham, der vandt, han stod faktisk, hvad der var, anden eller tredje pladsen i pre-judgingen. Sådan som man normalt vil se. Altså, jeg tror selv, de ikke rigtig vidste, hvad de skulle dømme efter. Om det er så, fordi der er ingen af os, der havde lige præcis det, de ville se. Who knows? Ham, der vandt overall, altså ude af alle i klasse musik. Det var den laveste mand, den laveste klasse. Han vandt også master. Han var virkelig flot. En fra Sri Lanka, der bor her i Italien. Jeg snakkede med ham. Super flink gut. Han sagde, jeg ham havde jeg aldrig kunne slå. Anyway, altså han var virkelig dygtig. Så hatten af til ham. Altså, sådan, jeg kan sgu sagtens sige, når folk de er rigtig dygtige og gode. Og det var han sagde, men der var jeg aldrig... Det er ikke noget, jeg kunne være med på der. Så ja, det er status herfra, og vi smiler stadigvæk. Selvom det er en bronzemedalje, det er hvad det er. Jeg tror ikke, jeg er færdig, men vi skal lige lægge hovederne bløde, fordi de er fucking hårde for mig i Classic, fordi det er så svært at komme væk. Men der er en Norge næste weekend. Det bliver første rejse hjemme på Italien her på tirsdag, så det bliver nogle hårde dage, men nu er jeg i vægt, så jeg skal bare holde mig nede, så det er helt skævt. I dag skal jeg selvfølgelig ikke komme, og i morgen er det også spændt. Venner, der kommer mere herfra. Lad os snakkes. Hvad skal jeg? Du var oppe i fars rumrakette og havde en tur. Fuck mig, var det godt, jeg tog den til Alice, inden jeg tager op på scenen. Så er der Batman senere. Ja!
lovet, at I ville få en status tidligere i dag. Og nu er klokken 8:30 om aftenen. Jeg har stadig ikke fået noget at spise eller noget som helst, fordi at jeg har haft det helt uduligt. Lige pludselig har jeg bare haft det fucking dårligt, og jeg aner ikke, hvad der går galt, fordi jeg bruger ingen anden drivende. Det eneste, jeg gør, er, at jeg presser min krop ned en meget lav fedtprocent. Mange ugers diæt, men der var et eller andet galt efter konkurrencen, sådan jeg har haft det. Jeg har haft det så skidt. Jeg har så meget kvalme, og jeg er så drænet, sådan jeg kan knap nok stå op. Til lige når hun lige tager en video af mig. Ligesom efter Norge, der trænede, hvor hele min krop gik i krampe, hvor jeg røg på hospitalet. Jeg aner ikke, hvad der er galt, og det er altså ikke lige ny inden for den her sport. Jeg har stillet op mange gange. Man ser normalt folk, der til vandet, de kramper og sådan noget. Det gør jeg ikke. Jeg har det altid perfekt på scenen. Jeg går videre lidt sådan her lige nu. Med helt stive stænger. I kan se, at jeg kan se det. Og alt går langsomt. Sådan. Jeg skal have pause hver gang, jeg går 50 meter, fordi jeg er så drænet. Så jeg aner ikke, hvad det er. Jeg har fået væske, og det er bare noget rod i hvert fald. Så kroppen den er nok godt presset. Men det er virkelig underligt, fordi det er ikke en krampe. Det er sådan min krop, der bare låser sig fast, og jeg føler vitterligt, at jeg er blevet kørt over en lastvogn. Jeg skal tænke på, at jeg har ikke onsdag og torsdag har været sådan en pumptræning, jeg har ikke trænet ben siden. Ja, det er præcis 6 dage siden, det var ikke noget til failure. Men jeg har det som om, at jeg ved det ikke. Jeg har det næsten som om, at jeg træner ben med Millers. Den bentræning kan jeg også se her på kanalen. Jeg ved det ikke. Jeg skal have fundet, hvad det er, for det her det er ikke godt. Jeg er virkelig afkræftet og har det virkelig skidt op. Det er dårligt at gå eller stå, så for det er godt, at der er mange timer siden, jeg får mad. Jeg har ikke spist noget siden klokken 10 i morges. Det er lang tid siden, når man også har været på diæt længe, og man har pumpet op, og man har poseret i dag med svedt, og jeg ved ikke hvad. Det jeg faktisk bare lige vil sige, det var ikke meningen, at jeg skulle gå og pive her i 3 minutter, men jeg vil bare lige sige, venner, der kommer altså lige en ordentlig status i morgen, fordi jeg er sgu for fucked, og det er ærlig snak. Nu ser jeg fint nok ud, måske nu her. Jeg ser træt ud, men så skulle jeg se mig for et par timer siden, når man siger det sådan. Jeg har vitterligt bare ligget, ikke engang i sengen, men på gulvet hjemme på hotelværelset. Fordi det var jo koldt, og jeg skulle bare køles af. Jeg har ikke kunnet noget som helst. Jeg har bare ligget og ikke lavet noget. Bare glod i luften. Jeg har ikke set på en computer eller noget. Jeg har ikke sovet, for jeg kan ikke sove. Ja, det var noget rigtig lort. Det er ret hårdt mentalt, for at være ærlig. Så jeg skal lige tænke over, hvad fanden der skal ske næste dag om alt det her. Det her bodybuilding fee, selvom jeg elsker det så skide meget om det vær i sidste ende, fordi jeg er sgu lige vildt nok. Problemet er, at jeg aldrig får nok. Og jeg kan presse mig selv så langt, for det er sgu ikke altid det smarteste og det bedste, så det er ikke skidesund mentalt. Det er en anden snak en anden dag, venner. Det skal ikke være sådan en snak nu her, mens jeg går. Så har far dækket op. Så er det altså tid. Efter alt det sygdomme går aftes, så var jeg helt færdig. Så vågner jeg faktisk op 2 kilo under min indvejningsvægt i dag. Så nu skal vi fucking dække ind på fuld skrue. Så vi har bare taget lidt af alt, der er i buffeten, og så kører vi. Så det skal nydes, og vi skal rundt og se Rom i dag, jeg har god mad. Op og sove lidt mere efter det her, tror jeg, men skal vi have en lang dag. Ja, det bliver så dejligt. Ja, skål på det. Skål. Ah, var det dejligt, mand. Ved du, hvad det eneste, vi mangler? Vi mangler vi. En god dag i Rom. En masse gode opdateringer for alle mine klienter, der allerede har tækket ind. Og så manglede vi jo bare krymlen på toppen. Det var jo selvfølgelig førstepladsen, vi ikke fik i går. Fuck det. Og ham overdommeren, han sagde, at alt var faktisk perfekt. Condition var perfekt. Symmetri og balance. Balance mellem overkrop og underkrop. Symmetri blandt musklerne var perfekt. Musklerne var flotte. Musklerne var streget. Han sagde, ikke alt det der olie og lort, som folk propper i skuldre og pisser papir. Så han sagde, alt var faktisk perfekt. Poseringen var rigtig god. Så præsentation og alt var godt. Performance var god. Han kunne ikke sætte en finger på noget. Men han sagde, eventuelt arbejde lidt på din V-taper, for det er så godt i Classic. Man siger, ja okay, så bare mere specifikt, hvad vil du have, jeg skal gøre? Så han sagde, hvis han var mig, så ville han få lidt mere ryg og skulder. Og så var samtalen ligesom slut for Jannik her. Og for jer, der har set livestreamen, så vil I også grine af det i hvert fald. Og ved jer, der kender mine stærke sider, altså hvis der er noget, jeg ikke mangler, så er det i hvert fald ryg og skulder, vil jeg sige. Det er også det, jeg træner mindst, men det kan være, jeg skal løbe det her om, så kunne det være, at det var gået anderledes. Hvis han havde sagt bryst og arme for eksempel, så havde jeg været super enig.
Men nej, alt var perfekt. Bare lidt mere V-taper, så mere skulder og ryg til Jannik. Men det var bare desværre ikke det, de andre rigtig havde i feltet. Så det er jo sådan, det er nogle gange. Det er mennesker, der dømmer mennesker. Det er subjektivt. Og det er det, jeg skal vide til jer, der har stillet op, og nogle gange måske har følt, at I ikke har fået det resultat, I godt vil have. Eller til jer, der går og overvejer, at vi stiller op. Det er jo blevet så populært. Mange unge drenge og piger, der vil drømme om det. Så bare husk, lad være med at stille op på grund af konkurrencen. Lad være med at stille op, I tror, det er de 10 minutter, 20 minutter, I er på scenen, hvor I smurt ind i det her brune sår, som er forfærdeligt at få af. Røvirriterende, jeg hader det. Lad være med at gøre det kun for det. Ja, jeg elsker det. Jeg synes, det er det fedeste i verden. Og jeg elsker det på dagen, og det kilder i maven, og det er jo det, man knokler for. Men det, jeg elsker allermest, det er træningen, det er processen. Det er at kunne presse mig selv, at kunne rykke mine grænser. Og det er jeg fandme god til. Måske lidt for god, at det går galt nogle gange, ikke? Det er så, hvad det er. Det kan man jo så lære af. Alle har ting. Ingen er perfekte. Og det er min ting, det er min stærke side, men det er også min svageste side. Så ja, venner, jeg skal bare huske, lad være med at begynde på det her kun for konkurrencen. Lov mig for alt i verden, at hvis jeg har lyst til det her med at stille op, så er jeg kæmpe fortaler for det selvfølgelig. Jeg har jo også atleter, og hvis jeg gik og sagde, at det var nederen at stille op, så ville jeg være en idiot. Jeg er ikke en af dem, der er fordi, hvis jeg har en dårlig oplevelse eller en placering, jeg er enig i, der går og græder snot. Selvfølgelig er jeg skuffet. Jeg kæmpe vindermenneske. Jeg hader at tabe mere end noget i verden. Det er det værste, jeg ved. Og det er bestemt ikke det, jeg kommer for. Det er fandme derfor, jeg presser mig selv så meget. Men samtidig så er jeg også klar over, at det er en subjektiv sport på den måde, at der sidder mennesker og bedømmer mennesker. Og langt hen ad vejen vil det være en smagssag. Man kan se det som et regnestykke. Vi har et x antal poseringer. Jeg har 7 standardposeringer. Jeg har lidt mindre i classic, men som udgangspunkt i bodybuilding. Og du sidder og kigger, og jeg skriver nogle tal ned på papir. Der sidder alt fra, der sidder nogle overdommere, og så sidder der nogle ekstra på siderne. Og de sidder og skal være enige. Og det er egentlig bare et regnestykke. Du kan tage pose og pose, hvem der vinder hvad. Dorian Yates fx er et godt eksempel. Han vandt en Olympia med en overredet tricepsmuskel. Men så tænker man, hvordan fanden kan han det? Jamen fordi der er kun én procent, der hedder side triceps i bodybuilding. Alle andre poseringer, dem vandt han nærmest. Fordi han, selvom han så bliver sidst ud af hele feltet af den posering, det er jo fuldstændig meget, hvis han smadrer alle de andre poseringer. Så på den måde kan man godt sætte dig op på et regnestykke. Det er sådan, jeg tit sidder, hvis jeg sidder og dømmer shows, og sidder og kigger, og er i tvivl. Men samtidig, så er bodybuilding har også den her fantastiske egenskab, når du ser nogen på scenen. Og det er det, der det er gået op for mig med årene. At hvis du sidder og ser et show, og det er faktisk sådan med alting, er der noget, der fanger din opmærksomhed? Er der noget, du ikke kan tage øjnene væk fra? Det er det ligesom, hvis du ser en sød pige eller en sød dreng, og du godt vil score personen, eller du bliver interesseret i den person. Det er lidt det samme. Når man får øjnene op for noget, så kan du ikke lade være med dit blik, det bliver helt sådan drejet dertil. Så lad os sige, at vi står i et finalefelt, eller et first quarter, der er altid 5, og så helt op til 7, hvis de kaster en ekstra ind. Der er altid kun 5 i en finale, der er ofte 6 i et call-out, og nogle gange en 7. mand. Så kan det godt være, at der står 3 i midten, der er virkelig gode og dygtige, dem der er best condition, det var jo det, jeg fik at vide, mest muskuløs og så videre. Men så står du måske ikke ude i siden, og du tænker sådan, ah, han er lidt halvblød, og han er i hvert fald blødere end de andre, men formen er god nok til at kunne være med. Så kan det også være, du kigger og siger, ah, hans ben er måske lidt tynde, men til gengæld har han en kæmpe wow-faktor, fordi hans talje er den mindste del feltet, har vanvittige bryst, skulder og arme. Du vil ting, der bare fanger dit blik, og du kan ikke sige, hvorfor. Du bliver bare draget af det. Og det, sådan, det kan også blive belønnet, men tager du personen pose og pose, kropsdel for kropsdel og skiller ham ad, så er han måske ikke så god. Men han har en eller anden wow-faktor, og det kan man også gå rigtig langt med i den her sport. Og det er også derfor sådan noget som scenepræsentation, det er så sindssygt vigtigt. Specielt i sådan noget som mænds fysik og bikini, hvor de ikke viser så meget. Fordi der er jo mange, der har den muskelmasse, der er mange, der har en flot symmetri. Og de alle sammen ser så godt ud, men hvordan fanden skal man vælge det? Og der er det meget at se sådan, lige så snart du tager det første skridt på scenen. Nogen de har bare den der x-faktor, sådan, hvor du kan ikke lade være med at blive draget af det. Og det er ofte de personer, der går rigtig langt. Så sådan er sporten også nogle gange, og det skal man lære at acceptere. Selvom, tro mig, jeg snakker rigtig pænt om det nu her, og det lyder nemt for mig at forklare, men jeg synes stadig, det mest irriterende, men jeg ved også, at det er sådan, og jeg kan 100% sætte mig ind i det, for jeg kan jo også sidde og se et show, og jeg kan være kæmpe fan af en eller anden bodybuilder, eller mens fysik gut, eller classic gut, og synes, han er den bedste, hvis man kan condition, muskelmasse, symmetri, men så kan der stå en anden gut, og man kan sidde og tænke sådan, wow, jeg kan ikke lade være med at kigge på ham. Det bedste eksempel, der er meget oppe i tiden lige nu, hvis man er bodybuilding-nørd. Det var da forfærdeligt. Hold kæft! Hvis man er bodybuilding-nørd, det ved jeg ikke, at nogen er derude, men jeg følger rigtig meget med i bodybuilding, og der har lige været Arnold Classic i England. Det er godt nok for de store drenge, så jeg ved ikke, om det er det, man følger med i, men de helt tunge drenge, pro bodybuilder, open class. Der havde vi vores dansker, Patrick Johnson. Han blev 2 mega flot, fantastisk fyr, kæmpestor. Var det
Hvem fanden var det, der blev tre, og var det James Hollingshead, tror jeg det var. Ellers så var det, var Martin Fitzwater, tror jeg. Anyway, Hollingshead og Patrick, de er min optik, det er min smag, du ved. De store, de grainy. Patrick var den, der var best condition. Patrick var stor. Du ved, jeg kunne komme med et argument pose to pose, hvorfor han skulle vinde det show. Selvfølgelig er jeg også et subjektiv, fordi jeg kender ham, og han er dansker, så man holder med ham. Men så er der ham med Andrew Jack. Han blev professionel i foråret til Arnold Classic amatør. Han stillede op i Texas Pro 2 uger før Arnold Classic, eller på uger inden. Vinder sit første pro-show, smadrer alle, tager til Arnold Classic nu her. Sit første rookie-sæson, hvor han lige er blevet pro, vinder også det show med en sindssyg lineup. Skal til Olympia nu og bliver preachet til at blive i hvert fald i top 6. Han er sådan en fysik, hvor du tænker, han er ikke den, der er i bedst form overhovedet. Hele hans bagside var 20% blødere end alle de andre i top 5. Hans force er vanvittig. Hans symmetri er så sindssyg. Hans æstetiske look er next level. Og han er sådan en person, hvor hvis du skiller ham ad og kigger på condition og de her ting, man normalt dømmer ud fra en i bodybuilding, så kan du ikke rigtig give et argument til, hvorfor han skal vinde. Men kigger du på ham, og der han står sådan de andre, så er der ikke nogen tvivl. Du ved, du kan ikke placere ham, du kan ikke placere ham dårligere end de andre, fordi lige meget hvad, lige meget hvor stor fan du er, Patrick, James Hollingshead, nogle af de andre, hvem man nu er fan af, så kan ens blik ikke lade være med at blive draget over på ham der, når han går ud på scenen, eller når han står med de andre. Han er høj, han er stor, han er æstetisk, han er bare next level flot sat sammen. Og det er genetikken for bodybuilding. Din struktur, dine hæftninger, hvordan du er sat sammen. Du kan ikke træne dig til det. Man kan lige så godt bare pakke sammen, fordi det han har, det kan du ikke bygge. Det kan du ikke. Det er ikke noget, der hedder tid og tålmodighed, hårdt arbejde. Du kan bare ikke slå det. Så når ham der, han piker den 100%, det er sådan noget, så er det bare game over. Og sådan er der bare nogen, der er her i verden. Det var desværre ikke sådan, det var i mit felt i går, og det gør mig lidt skuffet. Der var faktisk en, det ved Selina, og hun prøvede at berolige mig meget, da vi ankom til hvad den hedder, ind til venue. Der var en stor, høj, sort gut, og det lyder, mange tror, man snakker racistisk, men inden for bodybuilding, der snakker vi sgu meget farver og etnicitet, fordi at de har en anden genetik. Dem fra Mellemøsten ser ofte crazy ud. Rigtig mange sorte bodybuildere klarer sig vanvittigt godt, fordi de har sindssygt smalle hofter, de har vanvittigt runde muskler, lige meget hvor flade de er, så ser de stadig fyldt og runde ud. Det kan være svært at slå. Nå, men der står der høje gut, han er nok et halvt hoved højere end mig, og står i classic shorts, så tænker jeg, åh nej, Janik. Og hans talje, den var mindre end Selinas. Han har alt det her, ikke? Han har brede hofter, og han har sådan en hofte her. Kæmpe patter, kæmpe skulder, kæmpe arme. Der var så sådan en for tynde benpiver, og det var det, der gav mig lidt håb. Men Selina kunne godt se i mine øjne og tænke sådan, åh, fuck nu. Lige meget hvor god form jeg har været, så vil jeg tabe til ham, tænker jeg. Men vi kommer så ud på scenen, og han er så ikke noget overhovedet. Han kan hverken se, og han var ikke i form, og han var heller ikke så stor, når han så var deroppe. Så han blev ikke noget som helst. Men pointet er, at det er sådan nogle, der kan være svære at slå. Og det lærer man at finde, når man har været i gamet længe. Og det er der, hvor det kan være rigtig taknemmeligt, fordi så sådan som mig, der presser mig selv så hårdt, knokler så meget, knipper mig ned i vægt, er større end de andre, presser mig så langt ud, at fucking bliver indlagt efter show, og alligevel så bliver man sgu ikke belønnet, og det kan være vanvittigt hårdt mentalt, men det er sådan, det er. Og nu blev det lidt længere snak. Det var bare for at sige, jer derude, der stiller op, der vil stille op, lad være med at gøre det kun for konkurrencens skyld. Gør det, fordi I elsker træning. Gør det, fordi I elsker livsstilen. Gør det, fordi I har lyst til at fortsætte med det her i lang tid. Og det kommer jeg til, om jeg kommer til at stille mere op eller ej. Who fucking knows? Nu skal jeg bruge de næste dage til lige at tænke det hele igennem, og hvad der skal ske fremover. For det er så fucking hårdt for mig at komme ned i den vægt. Jeg kommer med en længere status omkring alt i det her video her. Jeg vil bare lige sige det nu også. Men man skal aldrig tage beslutninger for hurtigt. Det har Selina i hvert fald nævnt for mange gange. Og det ved jeg også godt selv. Så nu hygger vi. Vi har det godt, og ja, vi kommer ovenpå fra i går. Og I skal også se det der turen her, når jeg lige har fået lavet noget arbejde, så skal vi ind og se Rom. Og jeg skylder fandme Selina noget tid og opmærksomhed og noget ekstra kærlighed, fordi hun har været så god at støtte den hele vejen og hjælper mig til de her konkurrencer også. Så til jer derude, der også stiller op, husk jeres nærmeste, om det er kæreste, familie, ven, whatever. Jeg havde 2 teammates, som jeg også så. Zach og Jussi, ham østrigeren. Zach havde sin far med, er kørt helt fra Sverige her til Italien for at stille op. Mega sejt. Og Jussi og sin mor med, det er altså voksne mænd, der tager sine forældre med. Og hvor sejt er det ikke lige, de der forældre støtter dem så fucking meget. Står backstage med dem, hjælper dem med tagen, pumper op. Altså de der forældre, de ved ikke om bodybuilding, men de støtter deres barn. Og sådan skal det sgu også være. Så bare for at sige, om det er det, eller hvem det er, husk at give tilbage for fanden.
for man er ikke lige så meget til stede på diæt. Jeg er rigtig god til at være smilende, være glad, have overskud, når jeg er sammen med andre. Men som jeg også fortalte jer før, det er fordi jeg selv har valgt det, og jeg vil ikke have det skal ud over andre. Og jeg vil altid kunne passe mit arbejde, mine klienter og alt hvad jeg skal. Men det man ikke ser ud til, det er bag om kameraet, bag kulissen, når man er derhjemme i privaten. Det er der, man kan mærke de hårde dage. Det er dem, der kan mærke, dem der er helt tæt på dig. De kan mærke, at du er lidt mere stille, du ikke har overskud. Selina, hun i går, der havde det så skidt, det er hende, der bliver ked af det, det er hende, der begynder at græde. Det er ikke mig, du ved, jeg ligger og fucking føler, at jeg skal dø, men det er hende, der bliver ked af det, fordi hun kan se, hvor ondt det gør på mig. Og det skal man bare huske, det påvirker sgu folk omkring en. Og der er nogen, der er på diæter, der ikke kan styre det her, som skal alle folk væk. Og I skal bare huske, ikke for evigt det her. Det er ikke noget, I kan leve af. Det er bare en hobby. Det er bare en sport. Kaster I alt væk i livet, så er I fucked. Jeg er selv verdensmester til det, så jeg lyder rigtig klog nu, men tro mig, jeg snakker erfaring, jeg har selv gjort det. Jeg er dygtig til at leve en boks. Jeg er dygtig til at skære alt fra at være ligeglad med alt omkring mig, kun er et mål i hovedet. Men med tiden er jeg blevet meget klogere. Jeg er stadig ekstrem, men jeg husker stadig ting omkring mig. Men jeg minder mig også mig selv om det hver eneste fucking dag. Så det er ikke noget, der bare kommer naturligt, for det gør det ikke, når man er så presset. Lad os cut snakken her, og lad os se senere, venner, til noget hygge, noget sjov og noget spas ind i Rom. For nu mine nosser, de er eddermame små, og mit pk, det er blot, for den her pool her, den er altså ikke super opvarmet, den er ok. Ses.